Velkommen til Newspeak, jeg hedder Jeppe Juhl. Dagens emne er tragedien Sverige. Den såkaldte humanistiske stormagt vil inden for få år være at sammenligne med en bananrepublik, hvor statens voldsmonopol er ophævet, og dagens menu vil være borgerkrigslignende sammenstød mellem indvandrere og venstreradikale på den ene side, og en selvskabt, voldelig højreradikal gruppering på den anden. Sverige er i dag fortabt land, der i de kommende år vil synke længere og længere ned i en sump af civil ulydighed og selvtægt. Det er altså, hvad der sker, når statens voldsmonopol ophæves, og når kritikerne af den førte politik fryses ud med noget så sølle som et nazistempel. Forleden gik det svenske politi ud og indrømmede blankt, at de står over for et regulært systemkollaps. Ja, der er nu ifølge svensk politi hele 53 områder, hvor de indrømmer at have tabt kontrollen, hvor de ikke kan komme uden at være i mange biler og uden ofte at have skudsikre veste på. Det samme gælder jo også ambulanceførere og folk, der kommer med brandbiler. Et af verdens bedste lande på bare en generation blev ødelagt af deres egne politikere og af en komplet uduelig, inkompetent og fej presse, der i latterlig og pinlig politisk korrekthed svigtede deres rolle og talte magthaverne efter munden, i stedet for at påpege det åbenlyse vanvid i de idealistiske eksperimenter, som deres politikere foretog. Pressen er så småt ved at vågne lidt op, og den er sluppet ud af flasken, men det er for sent. Alt for sent. Skaden er sket, og nærmest uoprettelig, og jeg siger nærmest uoprettelig, for tænk blot på, hvor en smertefuld og blodig genoprettelse det vil blive. Jeg tror faktisk ikke, det vil kunne ske under demokratiske forhold. Er Sveriges fremtidige statskup eller sammenbrud? Ja, det er ikke umuligt. Journalisterne i hensideren bærer en stor del af skylden. Skam jer! Politikerne ved også selv, hvad klokken er slået. Se lige en gang på det her klip fra december sidste år, hvor deres vicestatsminister Åsa Romson fra Miljøpartiet De Grønne brød flæbende sammen, da det gik op for hende i al sin gru, at grænserne skulle lukkes. Partiet just kring verklighetsbilden, men de senaste veckorna har jag blivit helt övertygad om att bästa sättet att hjälpa mina miljöpartistiska kommunalråd är att ändå göra någonting. Hold nu kæft, hvor er det dog patetisk at overvære. Et lands behandling af deres jødiske minoritet har altid været en sikker lakmusprøve på, hvordan det står til. I takt med den muslimske indvandring er antisemitismen naturligvis eksploderet i Sverige. Det er hadforbrydelser over for homoseksuelle naturligvis også, og kvindeundertrykkelse. Og i går, ja, så kom det så frem, hvorfor den danske skuespiller Kim Bodnia pludselig og helt uventet holdt op i dramaserien Bro. Especially in Malmö, where we shot the bridge in Sweden, it's not very nice and comfortable to be there as a Jewish person. Bodnias valg er forståeligt, og masser af svenske jøder i Malmø har også stemt med fødderne og forladt byen. Enten til Göteborg eller til Stockholm, eller i mange andre tilfælde til Israel. At Sverige skiftede deres ekstremt velfungerende og totalt assimilerede jødiske befolkning ud med analfabeter og voldsmænd fra Nordafrika og Mellemøsten er naturligvis en katastrofe på så mange niveauer. Jeg har igennem 15 år arbejdet tæt sammen med fortræffelige svenskere. Jeg boede og arbejdede i Stockholm, og når jeg påpegede deres vanvittige politik, rystede de opgivende på hovedet. Ikke over politikken, men over mig. De var meget mere fokuseret på deres gamle fascister, altså sådan nogle syge skinheads, end de var på de nye, dem de lige har importeret. En ting er, at vores broderfolk har afskaffet deres land. Men den egentlige grund til dette indslag er, at vi i Danmark i den grad skal se på Sverige. For hvad er det egentlig, der tilsiger, at vi ikke ender som dem? Jo, deres indvandringspolitik har været langt mere sindssyg end vores. Jo, vi tog, takket være hædersmænd som blandt andre Søren Krarup, debatten 20 år før svenskerne nu er blevet tvunget til det. Men, på et eller andet tidspunkt i fremtiden, så vil vi jo også have den samme procentvise andel af uintegrerbare grupper, som Sverige har i dag. Hvis altså ikke vi handler konsekvent. Og det er nu. Erfaringen har nemlig vist os, at integration ikke er hverken målet eller midlet. Danmark skal derfor øjeblikkeligt lukke grænserne for muslimsk indvandring og droppe alt sniksnak om integration. Hørte I det, Løkke, Pind og Støjberg? Det er ikke integration, det gælder. Målet vil fremdeles være assimilation. Skik følge eller landfly. Du har set Newspeak Network. Jeg hedder Jeppe Juhl. Gud bevarer Danmark. Jeg tror desværre ikke, han kan nå at redde Sverige.